Hej og velkommen til Movie Star Planet. Ja, okay. Spil 9. Kan se her, der er 2. Men det er ikke lige det, vi skal i dag. Hvorfor kan jeg ikke gå tilbage? Nå. La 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 la. Hej. Okay. Fedt, mand. Okay. Na, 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 na. Na, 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 na. Det har man ikke lige set. Det er koden, og hvis I kan tælle, hvor mange der er, så kommer I jo til at... Så kan I jo på en måde gætte den, fordi så ved I, hvor mange der er, og så kan I sådan knække koden på en eller anden måde. Så er det mærkeligt. Ja. Jeg venter. Så ja, vil jeg gerne se. Værsgo at se my movie star. Tak for det. 10 beskeder. Jeg har prøvet at have 99 beskeder. Hej, Movie Star Planet. I dag skal vi PS filmer YouTube. Så sig hej. Nå, okay. Hvad er det, vi skal? Nå, start her. Skal vi ikke starte her? Skal vi ikke det? Skal vi ikke det? Ja, det er kedeligt. Okay, lad os se, om der kommer nogle nye gaver siden sidst. Lad os se det. Okay. Det er der ikke. Nå, er der noget, jeg skal købe? Købe. Ej, okay. Okay. Der er vist ikke rigtig noget, jeg vælger der. Lol. Lollipop. Min lille søsters iPhone. Min lille søsters. Nå, men jeg vil bare sige farvel. Nå, okay. Og den er 17, tror jeg. Ja, det så rigtigt. 17:07, når jeg filmer den her video. Og det jeg bare ville i dag er, at I skulle se mine Starcoins. Oh my god. Jeg håber, jeg kan se det. Vi starter herfra. 6. Altså diamanter. 6, 2, 9. 6, 7, 9, 2. 6, 7, 2. Diamanter. Coins. 32.110. Nå. Farvel. Næste gang kan det være, at I får at vide, hvem der filmer. At der har den her bruger og sådan noget. Nå. Farvel.